Bare lige ind på min smølf. Altså smørf, direkte oversat til dansk, det er egentlig smølf, og man kalder smørf en ekstra bruger. Men du får alle de der hoppers, jeg har her på min smørf. Jeg har en autocooper. Jeg kommer med alt, hvad jeg har værdi i det her hus. Til dig. Det er ikke min, altså det er ikke mig, der har oprettet selve accounten. Jeg købte den for ting, jeg købte den for ting in-game. Det synes jeg bare, det er dumt, at man sælger det, fordi han har mange, det er The Ball Avenger. Men det var cirka 2 CDB, men prøv at tænke på, altså, en smølf, altså, han kender ikke længere koden, jeg skifter kode på den, det er min account. Vil du ikke også give 2 CDB inde på bare sådan en server her for din helt egen Minecraft-account? Du kan gøre alt, hvad du vil med den. Altså, jeg synes, at der. Dem har jeg ikke taget med endnu. Du kan bruge dirt senere, hvis du vil udfylde dit hus. Nå, jeg er også kul på den her. Tiger. Nej, vel. Tiger, jeg donerer en brewing stand til dig. Ja. Og nu er jeg i gang med at hente den der... Du ved, de der tools. Eller jeg kan ikke se det på min main account. Fik du det hele? Nej. Jeg går lige så spawn med det. Lige her. Jo, det ved jeg godt, det er også det, jeg gør. Det er kun selve ejeren. Så kan man bare add folk til det, altså for andre racer, så kan de bare TP. Altså dit hus, det ligger meget sådan tæt på spawnen. Det ligger tættere på spawnen midt.
Nej. Hvad? Mister du ikke dem? Ja. Jeg har lavet en kiste, hvor der var en item frame. Her skal vores... her, der skal jo alle vores brewing materialer være. Nej, vi har ikke noget guld. Men det ved jeg godt, det har jeg så herovre. Glowstone dust. Nej, det er guld, man skal blande. Mm. Jamen, det skal være over ved det der halløj. Det der... Du ved. Det skal være over ved... Hvad hedder det nu for helvede? Det skal være over ved de der kister, hvor vi har vores byggematerialer. Mm. Okay.